med et godt kvarter og et par scoringer, fik sørget for at lukke den her kamp ned i sækken her, hvor vi lige tager gensyn med kampens scoringer. Den tidligere Kolding Q-spiller, der startede målfesten, Cecilie Flø med en flot scoring. Det var en dårlig clearing af Carlsberg, der tillod Kira Caruso og noterer sig for en assist her efter 14 minutter spil. Og selvfølgelig glæde for en af de helt store HBKU-profiler i den her sæson, men de kom fint tilbage i Kolding Q. En fin fremlægning her, og så en afslutning fra Cecilie Fuglendorf, der endte inde bag Marquise Carlsberg, der fik gjort lidt af skaden god igen i forbindelse med den her lange aflevering. Fuglendorf, der godt nok slog sig, men var heldigvis klar til at fortsætte. Og stillingen 1-1 holdt altså til pause, men et godt kvarter fra HB Køge blev igangsat. Kelly Fitzgerald, der her fik gjort det til 2-1 efter to afslutningsforsøg. Det var efter 58 minutter, hun bragte HB Køge tilbage i front. Og så her var der spillet 67 minutter, da Kira Caruso blev sendt afsted og indskiftet Signe Markvarten. Et par små berøringer, og så en afslutning ind bag en chanceløs Line Christensen. Og så gik de lige pludselig rigtig stærkt her på Capelli Sportstadion. 4 minutter senere, ja, så er det igen clearingerne, der volder Kolding Q problemer. Og så en fremragende afslutning på nedfaldsbolden fra Sarian Korska, der lige fejrede målet sammen med MFA. Og så til sidst, ja, så fik de altså lige pyntet lidt på resultatet. En god aflevering fra Signe Bottrup frem til indskiftede Cecilie Christensen, der fik sendt bolden konsekvent i nettet, og derfor så sluttede opgøret.